Ingen kunne se, hvad der ville ske, og alt hvad vi har sagt, vil ingen lytte nu. Ingen ord kan nå, umuligt at forstå. De værste mænd er dem, vi ikke kan stole på. Ikke nok med at vi svigter de børn, men de fylder os jo helt med løgn. Vi bruger tid på at bekæmpe hinanden nu. Hvad nu hvis vi ikke glemte hinanden nu? Der er børn, der mangler en lærer nu. Tænk at tingene kan se så svære ud. Ufatteligt, ude det ekstreme. Skolen vælger, og vi kan intet gøre. Det er det ansvar, KL vi tager. Og hvad end vi gør, hverken gør til eller fra. Når det rammer, ramler det her. Men vi minder jer om, hvad skolen er. Så mange gange før har vi altid hørt, at nogen faktisk tror, vi ikke laver noget. Og I ved jo godt, I tager det telefon. Men småting, hvad er det, når der ingen skole er? Kære ven, jeg ved, du fornemmer det. Skolen virker, vi kan intet gøre. Det er det ansvar, KL vi tager. Og hvad end vi gør, hverken gør til eller fra. Når det rammer, ramler det her. Men vi minder jer om, hvad skolen er. Det er det ansvar, KL vi tager. Og hvad end vi gør, hverken gør til eller fra. Når det rammer, ramler det her. Men vi minder jer om, hvad skolen er. Men tror det ikke, når man hører, hvad de siger. Og der findes ingen manual til, hvordan jeres skole bliver. Glem ikke os, vi kan lige være et barn. Om det er med næsen i bogen eller med hovedet på held. Man kan kun tage ved lære, hvis vi tager affære, min ven. Situationen er ekstrem, lær gerningen ren. Det er det ansvar, KL vi tager. Og hvad end vi gør, hverken gør til eller fra. Når det rammer, ramler det her. Men vi minder jer om, hvad skolen er. Det er det ansvar, KL vi tager. Og hvad end vi gør, hverken gør til eller fra. Når det rammer, ramler det her. Men vi minder jer om, hvad skolen er. Det er ikke sidste gang, de gør noget, vi ikke kan kontrollere, ikke kan styre. Hvad skal vi gøre?